Hallo, Jutta her igen. Og det næste video. Vi går bare i gang. Det var det slapsis. Jeg er lige gået lidt længere nu. Det er det eneste. Og så er det, fandt jeg også lige lidt kun. Så er noget. Og fordi Jacob døde sidste episode, så har han, vi var rimelig irriteret over det. Så han gik lige igen, nu der gav sig det. Ja. Og så nåede det ikke utilitet. Ja. Jeg går med den øl og sådan noget med en jord, så jeg kan sige, at den der var her. Ja. Nå, du er ude af verden. Bum. Ej, ja. Okay. Er det stadig? Ja, jeg bruger bare super. Er du noget glowstone der? Jeg smider det ud over og bruger... Nej, jeg fik 11 stykker. Du lag... Nå! Ikke ud over med dig! Jeg har ikke det. Jeg har 45 stykker dødt. Ikke at smide til, så det ikke er regn der, vel? Nå! Vi har en makrok. Nå! Hvor er jeg? Ja. Jeg begynder at bygge broen videre. Det døde jeg med. Vi må ikke slå dyr over ihjel på den her. Nej, det skal jo bruge til farm. Slå den. Der var en kat udover. Jakob, slår du lige en kat udover? Nej. Lort. Jakob, vi har på vejen. Jeg bruger superhånden. Fuck. Der var en baby hos en lort. Jeg slår lige. Ja. Ja. Så du fedt, så jeg lige får at jeg kan komme med i mine. Eller nej, den døde. Der er stadig en kise dernede, hvor man kan spawneren? Ja, den fik jeg ikke taget. Der er webstone. Wow. Der er sådan en webstone. Det vil jeg ikke gerne have tøs. Det er sådan lidt ligegyldigt her. Jeg kommer over på den anden, ja. Jeg har ikke noget. Hvad skal jeg bygge af et crafting table op i den der lille crafting? Hej Hunni! Og gris. Der er det bor herovre. Du bor derovre. Creeper! Nej! Lorte creeper! Den skader en af køerne. Er der kommet over til mig? Ja, det er over med dig nu. Ja. Vi skal gøre det flat på den her. Det er jo nyt. Er det her, vi skal
skal blive her. I hvert fald. Er det kun for det her lille? Det er derfor, jeg ikke har fået det overhovedet gravet ud, ja. Den er jo en skov. Ja, og en kiste. Jeg tror også, det står derude der. Jakob, kan du åbne kisten? Ja. Godt, det er fordi du er admin. Jeg står og chat, så er det jeg smukkede bare til det. Det er fordi jeg har løst det. Det er lidt æg på den der ko med. Og i dag er den 11. september 2012. 14:46. Nu er flugtstunder. Ja, der kommer over til at være dyb. Ja, men vi skal bare bruge lidt dødt. Nu var en dyb gøjk udover. Jeg har fået 2 skåber. Er der en til? Ja, under landsbyen. Den ser ret meget på det sted. Ja, det tror jeg, der er en skåber. Jeg kommer over lige om lidt. Jeg er lige bag. Vil du have noget dødt? Nej, hvor så vi så før? Spåner. Det var det en af de eneste af mine ting, der overlevede. Ja, det er ikke så dig. Det vil man gerne. Jeg skal bare gå videre til. Har du en økse? Ja. Kan du så finde nogle af træerne? Ja. Jeg skal gå i gang med at grave ud. Nu kan jeg heller ikke snorre. Det var bare en tæt. Det var læk. Jeg var ved at dø af sult. Jeg ved det, du selv, mor. Der ligger en økse i kisten. Skal du ikke have 3? Jeg har brugt en økse. Den lå der i kisten. Der ligger altså en økse i kisten. Ja, ligger man lige til at dø. Jamen, jeg har mega lidt mad. Jeg er rigtig genereret i liv. Jeg har 3 liggedød. Eller 2 fald. Jo, du var ikke til min ting. Så er det back. Au! Der kommer monster af her. Hvis der springer creeper, så skal man dække rundt. Den er også bygget huset. Vi skal helt klart have en farm. Nu! Om lidt der slår jeg en skål. Okay, nu går du af helvede til. I værsgo. Der ligger en til over i kisten. Nej. Ja, men vi skal bruge. Jeg kan tage sådan nogle seeds.
Ja, så ser om der er nogle bones, og så kan du fange dem et sted. Jeg har nogle tider. Og jeg har også nogle bones. Ja. Jeg har også sørget for, at du ser den med. Nej. Pis, den sprang. No! Nej! Hvor skal I gå? Nej! Jeg dør! Jakob, jeg har ikke så mange liv. Jeg gør krig for dig, Felix. Jeg fik dem. Og nu volder regnerne i fanden. Vi undskylder for baggrundsstøj, som er bare er værre. De kommer ned fra himlen. Det er fordi de spawner. Jakob, skal du godt have bag? Nej, Felix? Ja. Der står til 20.000 over på den der ø derovre. Mellemøen. Og den anden ø, vi kommer ind på. Jeg dør. Sådan. Så er der ingen monster. Jeg dræbte lige alle vores. Jakob, skynd dig nu for. Ej, det får man lige vintermand. Vintermand. Jeg tror, den døde. Det tror jeg også. Jeg ved, den døde. Fuck, monsterne spawner hurtigt, mand. Ja. Så er det svær, eller hvad? Den står på normal. Det er lidt, så skulle du prøve at se, hvad jeg fik. Jeg fik 4 kryber, 5 kryber, 6 kryber. Hvilke kryber? Jeg fik en kyle. Vi er lige glade med det der snyd, at man ikke må snyde i næste dag. No! Der var ingen monster. Sådan. Hvor var de der huller med de der creeper, der sprang før? Jeg kommer efter. Det ser pissegrimt ud. Altså, der er snart, jeg får snart et plugin på, der hedder Anti-Creeper Explosion. Creeperne laver stadig huller, men det reparerer sig selv. Nå! Nej. Jeg har det ikke på. Okay. Jeg har sådan på det. Det har han. Er du gerne med at bygge et hus? Ja. Okay. Jeg skal bruge noget af det der oak wood. Jeg laver mig lige lidt. Jakob, det dør. Og et eller andet, der skader mig. Stor kat, det er så til at skade. Nå. Hvad var det? Jeg vi er tilbage om 2 sekunder. Så er vi tilbage efter en lille pause. Så er lige Jakobs telefon, der bippede og bippede. Der. Jeg laver et sted til de der dyr.
Jeg laver et sted, Jakob. Hvad er det? Skeleton. Hvad? Jeg har fundet nogle ting her. Fuck, der er mange monster. Fuck! Stod en creeper lige ved siden af mig. Jeg skal også godt tage det. Au. Au. Jakob, får du lavet en farm? Ja, så får sige det. Kan du så dække creeperhuller? Ja. Kan jeg få nogle sige til nogle bows? Okay. Har du en hoe? Så laver jeg bare ikke til. Laver bare en træhul. Jakob, nu har vi godt nu. Jakob, der kommer. Lad os gå og lade ved nu. Kom her. Kom her. Kom her. Ind med jer. Ind. Ja. God. Nå. Ja. Har du fået mere jord? I kisten. Ja, kom. Har du set den lille muko? Skal jeg åbne? Ja. Nå. Kom så ind. Ja. Vi skal bare have 2 af hvert dyr. Nå, mamma, fuck yeah. Gå i. Kom. Jakob, kan du få ned? Nej! Se. Hvor var det? Nej. Sådan! Nej! Sådan! Nej, du kan ikke komme ud. Sådan der. Nå! Har du lavet den? Ja. Kom her. Jeg har en til ko. Der står en hund i vejen, ja. Den der hund står i vejen. Har du åbnet? Det var det selv, der gerne ville. Nå. Ind med dig. Ind. Ny. Hallo, gå. Nu må jeg gerne så kører ihjel. Men du må ikke lave nedarmer eller sådan noget. Det skal du bruge til. Jeg lægger for billigt. Ja. Lad os se lige om der er nogle flere herinde. Der er en kylling. Det kan vi færre til det. Sorry for den der lille pause.